Goddag, vi skal lave en bagepulversbombe. Det første, du skal bruge, det er en flot flaske her. Noget bagepulver og en træt, for du ikke spilder. Og en teske. Nej, gud, vær med det. Så kører vi sgu. Lige med bagepulveren, og så kører vi bare her. Ligesom når det skal ind i pilen, som man siger. Og så. Og så lige lidt til her. Kasser ned i kussen. Og vi bruger sådan cirka 160 gram bagepulver. Ja, hvis du går klar, så kommer vi. Nu fylder bare vand i. Og skru låget rigtig godt på. En gang til. Der er ikke nok tryk i nu, men er den hård? Kast! Op i luften, op i luften. Hent den lige gæt, mand. Ben, vi tager... Ben, vi smider flisen. Ben, kom lige, hvis vi så vi kan finde flasken. Og lige til en konstruktion. Bladet. Færdig med at rette overhovedet på den. Men når du er færdig, så har du en dejlig hvid sne. Ja. Det var stærkt for det her. Farvel.